Velkommen til vores lille film om den svenske sømmåtte. Vi starter tilbage i 2004. Svenske Susanna Lindelöf gik rundt og led af konstante smerter i ryggen. Hun prøvede forskelligt. Massage, styrketræning, kiropraktorbehandlinger. Det hjalp, men rygsmerterne kom altid tilbage. Med tanke på indiske fakirer tænkte hun, at den afslappende og lindrende effekt af akupressur fra søm måtte kunne hjælpe hende af med rygsmerterne. Susanna gik i tænkeboks for at opfinde en sømmåtte, der kunne hjælpe hende. Hun havde 3 krav til sin sømmåtteopfindelse. Den skulle være skånsom og altså ikke prikke hul på huden. Den skulle være miljøvenlig og uden farlige kemikalier, godt for både dig og miljøet. Og den skulle kunne vaskes. Som de fleste iværksættereventyr måtte Susanna igennem en lang og til tider besværlig proces, før hun endelig havde en sømmåtte klar, der kunne hjælpe hende af med sine rygsmerter. Den kom til at bestå af 600 afrundede pigge, der hver er 1,5 cm høje. Sømmåtten fås i 4 forskellige varianter. Den originale Classic, der er god for ryggen. Soft, som du kan bruge på hele ryggen, fra nakken og skuldrene ned over ballerne. Kombi, en kombination af Classic og Soft, hvor du kan bruge Classic på den nederste del af ryggen og Soft på skuldrene. Og så endelig en fodmåtte til kolde og ømme fødder. Det er i øvrigt ikke tilfældigt, at den svenske sømmåtte, i modsætning til andre sømmåtter på markedet, ser ud, som den gør. Piggenes antal og længde betyder nemlig, at behandlingen kommer helt i dybden og giver dig maksimal effekt. Den svenske sømmåtte kan hjælpe dig, hvis du lider af ondt i ryggen eller nakken, stivhed i muskler, hovedpine og migræne, ischiasmerter, stress, frozen shoulder, søvnproblemer, whiplash, fibromyalgi, urolige ben, og så er den rigtig god, hvis du trænger til bare at være god ved dig selv. Mere end 100.000 mennesker er indtil videre blevet hjulpet af den svenske sømmåtte. Den er produceret i Sverige i levnedsmiddelkvalificeret plast. Du kan læse meget mere på vores hjemmeside. Tak fordi du kiggede med.